Ja. Det siger du til folk, du må jo også generelt, at det her er det, altså din nære virksomhed. Ja. Og nu skal I se, at du får det i resultat. Ja. Partnerskaber, samarbejde, det er så vigtigt, at vi tør at kaste os ud i noget nyt, i stedet for bare sådan noget til ting. Så sker det bare, så vi vil sige. Ja. Jo, det synes jeg bare ikke. Okay.